Hej og velkommen til Kaspers kristendomshistorie her på YouTube. Mit navn det er Kasper Dalgaard, og det glæder mig, at du har fundet vej til vores online videohjørne her. Det jeg synes, der gør det her sted særligt, det er vores dedikation til at levere velfunderede formidlingsvideoer om alt fra himmel til helvede, og her der mener vi det helt bogstaveligt talt. Vi har skabt det her rum som en oase for alle, der deler interessen for religioner, især de tre store verdensreligioner, altså jødedomme, kristendomme og islam. I mere end 300 formidlingsvideoer, der dykker vi ned i disse religioners fascinerende historie. Og fælles for alle videoerne er, at de er skabt med et ønske om at gøre meget komplekse emner tilgængeligt for alle. Man kunne kalde det velformidlet nørderi for studerende og fagprofessionelle, eller blot alle, der har en eller anden form for interesse i verdens fascinerende religioner. Indholdet i alle videoerne de er baseret på solid moderne forskning, og med en baggrund inden for teologi og en Ph.D. i fortolkning af de bibelske skrifter, så har jeg mere end 15 års erfaring med undervisning på Københavns Universitet, blandt andet i teologi og religionsvidenskab. Jeg har så valgt at bringe min viden og passion online for at skabe et rum, hvor enhver interesseret kan udforske alle de her spændende emner, bare fordi jeg godt kan lide at dele alle de her dejlige informationer, som jeg nogle gange får. For at gøre den her dybdegående udforskning nemmere, så har vi organiseret alle videoerne i samlinger, så du let og præcis kan finde mere om lige det emne, du er interesseret dig allermest. Skulle der opstå spørgsmål, når du nu ser videoerne, eller kommentarer, jamen ved du hvad, så skriver du bare, og så sidder jeg og de andre her på siden klar til at besvare dem, så tøv ikke mere at skrive. Mest af alt, så vil jeg bare sige tak for dit besøg. Hvis du vælger at blive en del af det her fællesskab ved at subscribe, eller hvad det nu hedder, så er du hjertelig velkommen. Og hvis ikke, ved du hvad, så håber jeg bare, at du nyder de videoer, som du nu engang måtte have lyst til at se, og så ses vi en anden gang. Hej hej.